Men den så faktisk flot ud også, da du simpelthen havde. Den er faktisk pæn til dig. Ja. Flot i farverne. Du ser, der sidder skørtet også løst. Ja. Ikke? Og det er ligesom tanken. Prøv du den. Den tror jeg godt nok ikke er så stor. Ved I hvad, I skal altså gå til den. I skal endelig bare prøve den. Og så smider I den bare, når I er færdige. Ej, den var sød. Den klæder hendes farver. Ja. Så fantastisk. Prøv den her, Filippa, den synes jeg altså også er flot, men den er lidt for lille til mig. Ja, den tror jeg nemlig ikke passer Filippa. Men det er jo meget godt. Den er ikke ret stor. Nej. Ja. Den der synes jeg også er meget flot i farverne. Ja. Den er lidt større. Ja. Den er god i længden. Det er lige at Lidt håret ud. tilbage. Ud og kig. Det er da flot, ja. Der er også en her med skørt. Ja. Er det et samme mønster, eller hvordan? Nej, det er det ikke. Nej. Det er et andet mønster. Den kan jeg også godt Ja, lide. den er også flot. Den er flot, den der, ja, Filippa. Den synes jeg faktisk er god til. Ja, den skiller så meget ud. Den er Det er også næsten sej, den bedste, det der. Vi skal lige tjekke, at skuldrene sidder rigtigt. Undskyld, at jeg sådan gramser på dig, men altså... Den er flot, Filippa. Den synes jeg næsten er... Den er også... Det er faktisk sådan, hver gang når man får en ny på, så synes man, den er flottest. Den skal du næsten prøve. Den er en mindre, den her, Filippa. Det kunne jeg. Den er mindre. Den er faktisk sådan et stykke mindre. Ja, det er da i hvert fald en størrelse. Der er jo mange flotte. Den er mere rigtig til dags. Og det er det samme? Er det samme? Det er bare fordi, jeg har strikket 2 af dem. De er utrolig flotte. Også de mønstre, altså du selv sidder og finder på dem, det er jo Ja. fantastisk. Altså. Ja, og farvekombinationen. Ja. Også den, du siger, at du i virkeligheden ikke føler, at farver er din métier. Det synes jeg faktisk, du gør det ret godt. Den er faktisk også meget sød, fordi det der. Den er også fin i farve. Den er... Den har jeg strikket 3 gange, den der. Jeg har solgt 2 af dem. Okay. Okay, så når du sælger en, så laver du en ny. Jeg kan ikke lade være. Er den, så der er altså hele sortimentet altid er der. Jeg har ligesom mine børn. Ikke? Ja. Altså. Men kan du så huske det, hvordan Nej, det er og det før? skal jeg også. Jeg skal lige skrive op i dag, når I har valgt, Ja. hvad det er for en. Så Eller tage et billede af det, så du... Jamen, jeg har mapper derinde, hvor de er nummereret alle sammen. Ja. Den er sød, den der. Er den ikke også rar på? Det er sjovt, fordi de er også lidt forskellige. Den er virkelig let i det. Jeg skal ikke have for mange valg. Det er godt. Det er godt sagt. Den er også sød, den der. Den kan jeg faktisk godt lide til dig. Prøv at se dig i spejlet. Jeg vil lige se. Så må være en flyvekage. Du har måske allerede valgt. Den sidder flot på dig, den der. Ja. Det gør den her også. Du er simpelthen ved at vælge nu. Nej, altså nu prøver jeg bare at vælge mellem noget. Altså jeg prøver bare at prøve at... begyndt jo hen. Ja, ja. Nå, det kan godt være, at det var noget, men pludselig ser man, at der er en eller anden ting, det skal være den her. Ja, alt for mange muligheder nu. Var det det, det endte op med? Nej, vi er ikke færdige. Nej.